Okay, hej, vi vil fortælle lidt om hjertet og blodets kredsløb. Ja, det der sker, det er det uiltede blod, som er de blå blodårer, som også bliver kaldt for vener. Hjertet fører det blod ud i kroppen og ud op til lungerne, for det så bliver iltet, og så føres, så det iltede blod, det bliver så ført ind til hjertet. Ja, det bliver så ført ud i kroppen fra hjertet, og det er de røde blodårer, som bliver kaldt for arterier. Yes, lige præcis. Og så fortæl lidt om hjerteklapperne. Hjerteklapperne fungerer meget ligesom veneklapperne. Det er meningen, at det skal sørge for, at at blodet ikke falder ned igennem, sådan tilbage igen, på grund af tyngdekraften og sådan noget. Det fungerer lidt ligesom en slags klap der. Yes, det kan man godt sige. Ja, sådan så det sådan stopper blodet fra at komme tilbage igen. Og hvis de ikke fungerer ordentligt eller er svage, så kan man opleve rigtig mange problemer, som man kan dø, og man får svært ved at trække vejret, og man har det svært ved at udføre sport og sådan noget ting. Ja, man har det bare ikke så godt. Yes. Okay, hvad er det sidste? Og kranspulsåren, det er denne her, det her område. Yes, vi pauser lige. Det gør vi ikke. Yes, og kranspulsåren var så det der, der sørger for, at hjertet også får ilt. Det er en muskel, som sidder på toppen, som en krans. Yes. Og det er ikke så godt, hvis den er i stykker, for så igen så får man lidt de samme problemer. Man har svært ved at udføre sport og sådan noget, og man kan også dø. Ja, fordi det er ligesom det iltede blod, som ligger sig rundt om, så får man lidt problemer der. Og det er jo ikke så godt. Det er sgu ikke så godt. Men det er egentlig det. Så ja, og, det er sådan her, det ser ud systemet der. Er der mere, vi kan fortælle om det? Nej, det tror vi ikke. Nej, det er det ikke. Det var sgu det. Så vi ses.